Den her ko har det godt. Den står på Niels Stockholms grønne mark i Nordsjælland. Koen er biodynamisk, så den producerer mælk og fløde, der er i verdensklasse. Her på Torsdag i går handler det ikke kun om at producere mælk. Når vi mærker, at det er en tillidsfuldt arbejde at mærke, for man opbygger en tillid på koen, at de har ikke noget imod, at man masserer deres iver eller kærtegner deres iver. Det vil de gerne vil have, når de kender en. Et biodynamisk landbrug kører efter økologiske principper, og det er et krav, at der er husdyr på gården. Men et biodynamisk landbrug handler om mere end bare at drive et landbrug. Det er indsigten i naturens egne processer. Hvis du har indset noget ved at studere naturen, og du ser, at naturen den arbejder meget visdomsfuldt på den måde, den gør det på, så har du ikke lyst til at ødelægge den visdomsfulde samspil der. Så ved at se samspil i naturen, får du lyst til at hjælpe med til at forøge det samspil. Et biodynamisk landbrug er et samspil mellem naturens organismer, lige fra bakterier og planter til insekter og mennesker. Niels Stockholm har drevet Torsdag Gård siden 1975. Med hans 40 års erfaring med biodynamisk landbrug, er erfaringerne det, der vægter højere, end hvad man kan læse sig videnskabeligt til i bøgerne. Maja vil ikke have videnskabelig bevis, andet end at have set det, og det virker. Og hos Niels Stockholm tager man alle naturens hjælpemidler i brug. Og de elsker det at knuppe sig op. Du kan se, at de pigge på de der bjergfyr der, de er lige, de kan knuppe alle steder på kroppen, hvor grisen eller koen gerne. Så man behøver ikke, som man har de store lystrestaller, hvor man har børster og maskiner, der kører op og ned og koen, kan se. Det er klar naturen selv, det her, ikke også? Og så her står det ikke på betonjord, samtidig med at det bliver kløet. De får en vældig udstråling og duft her. Det er duft, der ikke er gylde herude. Det kræver ikke kun indsigt og viden, men også kærlighed til det, man laver. Kan man se og betragte, hvor dejligt det ser ud. Ifølge Niels Stockholm er det biodynamiske landbrug fremtiden. Interessen for biodynamiske råvarer vinder frem. Blandt andet har Michelin-restauranter fået smag for de mange biodynamiske råvarers høje kvalitet. Flere af disse restauranter får deres råvarer fra netop Torsøjgård.